Kan køre lidt hurtigt? Du kører hurtigt? Lidt. Vil du have fart på? Vores øjne sanser kun. Det med hjernen, vi ser. Min klient var vid tidspunkten för brottet. Hjernen er et netværk, hvor milliarder af nerveceller taler sammen. Og hvis dele af det netværk holder op med at fungere, så er det egentlig ikke så mærkeligt, at en tumor kan få folk til at gøre noget helt andet end normen. Is it cancer? No, it is almost certainly not cancer. Den her tilstand, som du var i dengang, hvordan vil du beskrive den? Altså, jeg oplevede det ikke som en tilstand. Godnat, Mia. Godnat. Hvad tænker du på? Er det helt tomt? Skolen er gået konkurs. Det hele er slut. Er du så tilfreds? Tilfreds? Ja, Fred kommer sgu da ikke hjem med 12 millioner, uden at du har haft glæde af det. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan I klarer det. Det er dybt imponerende. Jeg tror, du er nødt til at gå fra mig. Jeg trækker dig ud. Vi taler om det senere. Vi taler om det senere? Så har du besluttet dig. Mor! Jeg elsker dig. Du skal pakke dine ting. Jeg vil bare gøre dig en tjeneste. Hvis du forstår det ikke, vel? Hvordan vil du have det, hvis folk sagde til dig, at du var syg? Hvordan påvirker det dig, at hun siger den slags ting til jer? Det kan man da selvfølgelig raste, det er klart.